Onsdag den 10. november 1999 stod dette i Villabyerne. Vil oprette videoværksted. Ældrehjælp og ældre pusler med tanken om at oprette et videoværksted som en ny aktivitet for pensionister og efterlønsmodtagere. Det er meningen, at deltagerne for eksempel skal kunne overføre smalfilm eller dias, lysbilleder, til videobånd. For at lodde interessen holder man et introduktionsmøde på Café Rina, Vangede Bygade 45, onsdag den 17. november kl. 10, hvor projektleder i vinter vil give en orientering. Han træffes i øvrigt på 39 65 008. Jeg hedder Bjørn Kausbach, og jeg er inden for ældrehjælp og ældre. Og jeg har så fået den ære at byde jer velkommen. Og i forbindelse med det arbejde har vi tit set, at det som oftest er kvinder, som på en eller anden måde kan blive beskæftiget, enten med strikkeklubber eller hvad de nu kan finde på. Vi mænd er jo knap så fantasirige, så vi fik så den idé i første omgang, at vi lavede et værksted op på Nymose Have i kælderen. Der har vi indrettet et for størrelse med det her. Og det er virkelig blevet en sensation, hvor man kan lave arbejde i træ og metal. Da vi så har fået det til at køre, nu har vi altså måttet lave venteliste op også. Så nu har vi så fået den idé med videoværkstedet, som vi tror på kan blive et tilløbsstykke. Jeg ved ikke, hvorfor vi tror det, men det gør vi. Og det skal bemærkes, at Gentofte Kommune synes, det er en god idé, og de har i første omgang givet os et kontant tilskud på 10.000 kroner til at starte op for blandt andet det Ostemær. Og vi har så søgt om yderligere penge her i år 2000, og dem håber vi altså også på at få, for vi skal lige godt bruge penge til og de her forskellige, maskiner og tv-apparater og sådan. Det er jo ikke gratis. Så der håber vi på at få 25.000 til, det må vi se. Og så er det sådan set tanken, at Ib skulle have talt nu, men vi må hellere lige få en kop kaffe og smøre halsene på og en ostemad. Og så kan Ib fortælle sådan detaljeret om det her projekt, da han står som projektleder. Han hedder altså Ib Winther, hvis der er nogen, der ikke kender ham. Og er meget interesseret videofotograf. Så vi siger hjertelig velkommen også til kaffe og ost. Og så giver vi ordet til Ib, når vi lige er faldet til ro ovenpå og har hentet mad og kaffe. Det var det hele. Hvor er det dejligt at se, at der er så mange, der har lyst til at gøre noget. Men jeg vil først og fremmest byde velkommen til alle sammen. Og der er en speciel velkomst til Niels Andersen, der sidder derhenne og videofilmer. Han er en af vores eksperter. Så skulle konsulenten for ældrehjælp og ældre skulle også have været kommet. Men det ser ud til, at hun er blevet forsinket. Eller også har hun fået et andet job der til formiddag. Ideen med smalfilm til video, den har været ikke ulmet længe. Og da jeg så har snakket med en hel del mennesker også, og hørt, at de havde smalfilm fra dengang i 57, 51 og så videre væk, hvor det var dobbelt 8, og det var super 8. Og den ville de gerne have lavet om til video, men de havde ikke rigtig mulighed for det. De vidste ikke, hvordan de skulle gøre det.
Og samtidig så kostede det altså en helt bundgård at gå ned og få lavet professionelt. Ikke nok med det, men det var heller ikke lige akkurat det, man havde ønsket. Fordi de lægger jo bare den musik på, som de synes, og det er ikke altid, at det passer. Der kommer måske, man har en film fra Polen, og så kommer der skotsk højlandsmusik på. Det passer ikke rigtigt. Meningen med det her, det er, at vi skal lave det selv. Vi skal lægge den musik på, vi har lyst til, der passer til filmen. Sådan, så vi kan vise vores børn og vores børnebørn det, og så familien får glæde af det. Ja, vi får grej til 8 mm, dobbelt-8 og super 8. Men det andet, det problem, det løser vi. Problemerne, dem har vi, og dem skal vi bare løse. Og som Bjørn sagde i indledningen, kommunen har sagt god på projektet, at kommunen vil stå os bi. Det bliver de nødt til med et fremmøde som det her. Og hvis de ikke vil tro på det, så har vi filmen deroppe, så kan de fortælle om at se. Inden vi kan komme i gang, så har vi så søgt igennem ældremobiliseringen, så vi kan få nogle arbejdspladser op på loftet i Charlotteklubben. Charlotteklubben, den brændte jo for nogle år siden og er blevet bygget op igen. Og loftet, det er blevet lavet helt perfekt. Og der er varme deroppe, der er lys deroppe, der er det hele. Så der skulle vi sagtens kunne være. Men hvis det er sådan, så det eskalerer for meget, så bliver vi måske nødt til at finde et andet lokale, måske så vi kan være konstant, og hvor vi måske kan være nogle flere, eller også så må vi dele os op i 2 hold. En i Charlotteklubben, og så en i det andet lokale, som vi kan finde. Og hvis vi ikke kan finde det, så bliver kommunen stille, så er man nødt til at finde et lokale til os. Og det skal de nok få lov til. Der er en hel del, som jeg har talt med, som ligger inde med smalfilmsapparat, viewer, splicer og den slags ting, som er brugt dengang, samtidig med, at de måske har fremviser overskud af en video, eller et gammelt fjernsyn, som vi kan bruge. Og det er vi selvfølgelig glade for, hvis vi kan låne det i første omgang, indtil vi får pengene til at kunne købe det, som vi skal bruge. Det er nærmest for at kunne komme i gang. Det vil komme til at foregå på følgende måde, at de smalfilm, vi har, der ligger i små spoler, der tager 7 minutter, de skal først igennem jorden, så skal de splices sammen, og så skal de redigeres en lille smule. Dem, der ligger på de store spoler, på 120, 140, de skal så køres igennem fremviseren og igennem et par spejle over til et videokamera. Fra videokameraet overspiller vi det så til video, samtidig med, at vi kan se det på et fjernsyn, at man er i gang med sådan noget. Jeg har lavet selv til mine børnebørn og mine børn film over deres levnedsforløb med bryllupper, og de fik børn, og børnene blev så store, og så blev de så store, og så gjorde de det. Og det gav altså en kæmpe succes, og forældrene, de blev meget, meget glade. Jeg havde selvfølgelig også selv en helt til glæde ud af det. Det var sådan, at nostalgien, den stod ud af begge ører, for det kommer den jo til, når vi ser vores gamle smalfilm. Og især, hvis det er, de bliver lavet om til video, og vi er fri for at stille alt det her op med lærred og med en fremviser, og så knækker filmen, og så skal den spoles tilbage, og så skal man smide den sammen igen og alt det der. Det er vi fri for nu. Vi skal bare have gjort den færdig, sådan så vi nemt kan gå til det. Så regner jeg med, at der også vil være en lille smule socialt sigte. Nu fortalte Bjørn, at vi for 1,5 til 2 år siden har startet noget, der hedder Idéstedet. Og der er i øjeblikket 25 mand, der mødes om tirsdagen og om torsdagen.
Og vi starter sådan en dag med en kop kaffe, og så var der nogen, der sagde, kan man ikke få lavet en, som de gør i Jylland, en lille sort for eksempel. Ja, så var der nogen, der ville også have gammel dansk. Og det er faldet i god jord, fordi så sidder vi der og drikker vores kaffe med det ene eller det andet, og så kan vi snakke vores... Ja. Nej. Og det er ikke kun om det, vi laver derom, men der kommer en helt bunke andet med. Der er problemer, som man kan tage op. Vi bliver en sammensømret flok, der kan snakke med hinanden, og vi tør godt øse ud af det, vi har af problemer. Og der er mange af de problemer, der bliver løst, og vi er glade og veltilfredse, når vi går hjem, fordi vi har haft en god dag. Det vil jeg håbe, det bliver lige sådan. Og så, for at der ikke nogen, der skal tænke, nu tager de altså rum, så vil jeg fortælle, at en lille en koster 5 kroner, og kaffen koster 2 kroner, og en øl koster 5 kroner deroppe. Og jeg vil regne med, at det er de samme priser her. Det overskud, der bliver, det kan så bruges til reparationer. Det kan eventuelt bruges til en afslutning til sommeren, eller omkring juletid. Det ser jeg så langt frem, ikke? Og det har det altså gået fint med i den tid, vi har levet deroppe. Og det er altså meningen, at vi skal for at se, hvordan det går. Men der vil jeg bede jer om, skriver jeg lige på sedlerne, så får I besked. Og så har der også været talt om Dias, der skal laves om til video. Der sidder en herre derovre, der hedder Sødring. Han talte jeg med i telefonen, og han fortalte mig, at han havde lavet 8.000 Dias om til video. Så der er noget viden at hente der. Der er også en anden dame, der hedder... Hvad hedder hun? Lille Christensen, tror jeg det var derinde. Hun har også lavet Dias om til video, og hun vil også gerne stille sin viden til rådighed. Og så til slut, så hedder det altså tålmodighed. Og hvis der er nogen, der har spørgsmål, så vil jeg prøve at besvare den. Og højst sandsynligt er der nogen, jeg ikke kan besvare. Så vil Niels så besvare de spørgsmål, som og lige den Sødring med Dias, som kan komme her. Jeg takker for fremmødet. Takker for interessen. Og det ville være rart, hvis det var, at jeg havde nogle videoer derhjemme, jeg har taget nu her på det sidste, som jeg kan få lavet til en rigtig god rejsefilm. Det må I da også kunne klare. Men selvfølgelig kan vi da det. Men i første omgang så drejer det sig om at få smalfilmen og Dias lavet om til video. Og det skal vi gøre så ærligt som muligt. Det snakker vi om tid til tid. Og jeg skal allerede prøve, om jeg kan skaffe et lidt større lokale og et andet lokale, så vi er nogle flere, der kan komme i gang. Jeg ved, det er brændt irriterende at sidde og vente på noget, som man brænder for. Så vi skal hurtigst muligt i gang. Og så var det din bagmand. Ja, er det muligt at indtale tekst, hvis jeg vil have tekst ind på videoen i stedet for musik? For min erfaring er børnebørnene, det er uinteressant for dem, hvis ikke du kan pege oldemor ud af alt det der. Ja. Så min idé var, når jeg havde det færdige videobånd, at jeg så kunne indtale en tekst på lydsporet på videobånd. Jeg vil høre, om det er muligt. Det er muligt. Det kan lade sig gøre. Og det er gjort i mange tilfælde. Og Niels, han gør det konstant. Han kan næsten ikke tige stille ind imellem. Men at det godt lade sig gøre. I dag, så vil jeg komme og sige, ved I hvad, nu er der altså oprettet nede i Skovshoved, så dem, der bor tættest på der, I er velkommen i Skovshoved. Og det bliver selvfølgelig under de samme hyggelige former, som de andre skal have. Er der flere? Jeg vil så gerne spørge, må damer også blive med dem? Det spørgsmål, jeg gerne svare på, og nede i idéstedet er damer også velkommen. Men
Det er bare det, at de damer, der har forsøgt at være dernede, at de er ligesom om, de ikke falder ind i den ånd. Så altså, men damer er velkommen, hvis de bare vil tage vores jargon. Alle hører. Hvis de har noget at lave, så det er. Ja, og så skal man have noget at lave. Selvfølgelig. Men nu startede vi op med noget sølvarbejde og med noget emaljearbejde på sølvting. Og Altså det her video, ikke? ja, nu er det video, ja. Selvfølgelig er det. Selvfølgelig. Damerne er også velkommen. Fordi jeg har hørt, der var mange damer, der sagde, at det kan min mand ikke finde ud af. Det var godt, jeg ikke kunne gennem telefonen. Fordi jeg synes, det er synd, at vi bliver ene, og man skal bruge det ene eller andet. Her, det er nemt, det er let, og pigerne, de kan sagtens gøre det, fordi de har god hånd. Det kan de sagtens lave. Så de skal i hvert fald ikke udelukkes. De er velkommen. Ja. Jeg hedder John. Jeg er jo en gammel bus, som ikke rigtig kan opfatte og finde ud af alle de der processer med at lave det der. Så vil jeg først spørge, hvis man kommer så vidt, er der så nogen, der kan hjælpe en med det? Og sådan sige, nu skal du se, John, nu skal du med højre hånds pegefinger gøre sådan rigtig klippe det ud i pap, ikke? Fordi det lyder indviklet for mig, fordi nu er jeg en gammel fyr, og jeg kan ikke tilegne mig så meget mere, vel? Er der så nogen, der hjælper en? Selvfølgelig. Okay. Så vil jeg spørge. Vi skal have dem, der har prøvet det før, og lavet smalfilm om til video. De vil selvfølgelig sige, når der er en, der sidder og siger,